Hvorfor er det, at bryllupper i Danmark de bliver dyrere og dyrere? Hvorfor er det, at bruden skal se stor og flot og hvid ud? Og hvorfor skal manden være i smoking, hvis det skal lykkes på den store dag? Det er temaet for den her forelæsning, som handler om, at folkekirken er under forandring. Og den forandring, den som alle andre forandringer i de her år, den kommer fra USA. Vi begynder med brylluppet. De koster måske 150.000 de unge par har sparet op igennem rigtig mange år, og nu skal det være. Limousinen er bestilt, middagen er bestilt, fotograferingen er bestilt. Det er dyrt. Det eneste sted, hvor det faktisk er lidt billigt, det er selve kirken, fordi har man betalt sin kirkeskat, så behøver man ikke at betale mere. Men bryllupperne, de vokser. Hvorfor gør de det? Jo, fordi unge mennesker i dag, enhver, der ser fjernsyn, en hver, der går i biografen, de ser amerikanske film, og hvad er det for et billede af brylluppet, man ser på filmene? Det er de store, interessante, flotte bryllupper, som foregår enten ved Stillehavets kyst eller ude i den store skov. Hvordan er det kommet dertil? Det er fordi, at vi lever i en mediebåret virkelighed, og medierne forandrer vores kultur, og sådan har det altid været. Folkekirkens kultur er igennem tiderne blevet forandret af den forandringsproces, der er uden for det her land. Hvis vi bare tager sådan kort historisk, så kan man sige, hvor kom adventskransen fra? Ja, den kom ikke fra Danmark, den kom fra Tyskland. Den kom i 1800-tallet, og langsomt, men sikkert i begyndelsen af 1900-tallet, der blev adventskransen noget, man begyndte at se rundt omkring i de danske hjem, men det var først i 1939-40, da blomsterhandlerne i forbindelse med 2. verdenskrig havde brug for en ekstra indtægt, at adventskransen det blev en ganske almindelig størrelse, som man fik rundt omkring i hjemmene. Og når man får det i hjemmene, så får man det også i kirkerne. Rundt omkring ved juletid, i adventstiden op mod jul, der kan man i alle danske kirker se en adventskrans øh, hænge op ved siden af alderet. Det er ikke noget kirken har fundet på, det har folket fundet på, det har handelsfolkene fundet på. Og det samme kunne man sige med juletræet. Hvor kommer egentlig juletræet fra? Ja, det kommer oprindeligt i 1500-tallet i Tyskland. Ganske langsomt, men sikkert voksede det op igennem Europa. Og hen imod 1800-tallets begyndelse, der når juletræet til Danmark. I 1817, der var det faktisk Grundtvig, som forholdt sig til juletræet, det her lidt nymodens og underlige noget, som var begyndt at dukke op rundt omkring i de danske stuer. 1817, det er tidligt i Grundtvigs liv, Grundtvig var uden børn, og derfor var det måske, at han sagde, at juletræet det er med til at udvende kristendommen. Så det brød han sig ikke om. Det ændrede sig lidt senere, da Grundtvig fik børn, og han fik jo som bekendt mange børn med mange koner, og ganske langsomt, men sikkert, så voksede juletræet ind i den danske stue igennem, lærerfamilien og igennem præstefamilien. Og på den måde så voksede juletræet også ind i kirken. Og hvis man ser et, en julegudstjeneste i dag, juleaften, hvor folket myldrer ind i kirkerne, hvad er det, man ser alle steder? Det er et juletræ. Det hørte ikke hjemme i kirken, men H.C. Andersen og Grundtvig var med til at gøre græntræet til en del af den danske nationale identitet og hvad, hvilken institution er det, der er med til at opretholde og forme den danske nationale identitet? Det er folkekirken. Fordi i folkekirken, der hænger folk, nation, stat og kirke sammen. Så ritualer i folkekirken bliver også skabt nedefra af folket, og er med til at udfordre og udfolde det, som er kristendommens indhold, og det sættes så ind i den her ramme. I øvrigt er det det interessante, lige præcis ved juleaften, gudstjenesterne, at de var egentlig ikke oprindeligt foreskrevet af biskopperne og de lærte folk i kirken. Nej, den kom også fra. Der var folk i København, som henvendte sig til præsterne ved domkirken inde i Nørregade, hvor frue kirker sagde, når vi nu alligevel er på vej hjem fra juleindkøbene, kunne vi så ikke lige slå et slag omkring Nørregade og gå ind i domkirken og så få en, aftensangs i forbindelse med juleaften. Det var sådan omkring 1880'erne, og ganske langsomt så blev juleaften gudstjeneste, det var noget, der bredte sig fra domkirken i København ud til alle kirker rundt omkring i landet. Og først 100 år senere, i 1992, der blev juleaftens gudstjenesten en almindelig del af den danske folkekirkes ritualbog. Da folkekirken i 92 fik en ny ritualbog, der kom der så også et officielt ritual for juleaften. Ting tager tid i folkekirken med juleaftens gudstjenesten. Der tog det 100 år, inden det begyndte som en folkeligt ønske, indtil det blev til et spørgsmål, der kunne ordnes og ritualiseres i form af en ritualbog. Sådan er folket med til at skabe nye traditioner, med til at skabe nye ritualer, er med til at udfordre folkekirken. Og den udfordring, den kommer altså udefra. Den kommer med juletræet, med adventskransen, med julegudstjenesten. Der kommer den fra Tyskland, fordi i 1800-tallets nationalromantiske periode, der kom alting fra Tyskland. Og det er som med alt nyt i Danmark, alt nyt kommer udefra. Det gælder også for folkekirken. Og nu er vi altså endt i en situation, hvor det nye ikke kommer fra Tyskland, men det nye kommer over there fra USA. Amerikaniseringen, den vigtigste kulturstrøm for os i øjeblikket, det er amerikanske film. Det er amerikansk musik, det er amerikanske TV-serier. Og lige præcis der ser vi nogle ganske små forandringer i bryllupsudstyret. Det skal ligne de amerikanske bryllupper, for hvor har vi lært, hvordan et bryllup skal se ud. Det har vi ikke lært af vores forældre eller vores bedsteforældre, det har vi lært derude i den store medieverden. Og ind i denne lille medieverden eller denne store medieverden, er der denne lille forandring, som hedder, hvornår må jeg nu kysse bruden? En hver præst, der forbereder en, en, en hvilse, bliver ofte spurgt, af i hvert fald ikke så meget brudgommen, men i hvert fald bruden, hvornår er det, at vi må kysse hinanden? Og hvis præsten holder sig til forskrifterne og læser sit ritual på, og kender sit hvilsesritual rigtigt, ja, så må man faktisk ikke. Der står ingen steder i hvilsesritualet, at der nu skal, nu skal bruden kysse brudgommen eller også omvendt. Der står i vielsesritualet at efter at talen er blevet sagt og efter at man har sagt ja til hinanden, så må man sætte ringene på hinandens fingre. Det kommer ind i ritualbogen, men det der med at you may now kiss the bride, som vi har lært i de amerikanske film, det er ikke noget som ritualbogen åbner for. Men hvis man overværer en hvilelse, så kan man nu se at i forbindelse med at ringen bliver sat på den ene og på den anden, så Begynder bruden nu lige pludselig at kysse brudgommen som regel, og nogle gange er det omvendt. Det kan være lidt intenst og lidt hæftigt. Det kan også være et lille sky kys på, på kinden, men der bliver kysset. Det er det, der er det centrale. Og det skyldes, at det har vi lært i det amerikanske film You may now kiss the bride. Altså på den måde ser vi en lille forandring i et ritual, øh, som er århundrede år gammelt, og det får altså gennem den folkelige. Det folkelige ønske, brudeparrets ønske om forandring og at være med til at i scenesætte sit eget bryllup, der kan man se en lille forandring. Og det er lige præcis denne i scenesættelse. Fordi når man lever, som vi gør, i en postmoderne virkelighed, i en virkelighed, hvor enhver skal have lov til at være unik, bare på sin egen måde, så vil man gerne være med til at sætte sit præg. På de ritualer og de kirkelige handlinger, som betyder noget for en, og som man håber skal bære en igennem resten af livet. Der er man ikke bare foreskrevet det, som sker ved en ritualbog, sådan som det har været i 100 år. Der er man gerne ind at påvirke, der er man gerne ind at ændre lidt. Og der, hvor man ændrer, altså You may now kiss the bride, og også måske, hvis man har et familiemedlem, der kan synge. Så beder man om, at vedkommende kan få lov til at synge ved hvilsen, eller hvis man har nogen i familien, der spiller musik, så kan man også gøre det. Man har sågar hørt, om præster, der kan referere til, at de har fået en henvendelse fra et, vil, et par, der gerne vil vise, hvor de har spurgt, hvad har du at tilbyde i din kirke, sådan at vilsen bliver en unik dag for netop os. Det vil sige, at denne selv i det dette ønske om, at det er os, der får så at sige, hånd om, hvordan det her skal tilrettelægges, det er en meget stor udfordring for folkekirken, fordi den er normalt en lidt tung, lidt stiv, lidt langsom institution, hvor dens ritualbøger, hvor alt det, der gælder i kirken, faktisk skal anerkendes af folkekirkens egne præster, af menighedsrådene, af biskopperne, af kirkeministeren og til syvende og sidst underskrives af dronningen. De ritualbøger, der bliver brugt ved hviles og andre kirkelige handlinger, de er autoriseret øh, ved dronningen. Og det er klart, at når man... Er i sådan en situation med så lang en forandringsproces, så er det svært at ændre. Og det er en af Folkekirkens store udfordringer i de her år, hvordan imødekommer man det her folkelige ønske om selv at være med til at sætte sit præg på ritualerne, eller man kan sige det på en anden måde. Det religiøse er religion på markedsbetingelser, hvor de enkelte brudepar går rundt og ser, hvor får jeg den vare, som, mener, som vi mener i imødekommer vores ønske om det, som er den store dag for os? Og der kan man sige, inden for rammerne af det eksisterende fastlagte ritual, der kan man begynde at flytte lidt på de enkelte led. Man ændrer ikke ved rammen, men man ændrer lidt på indholdet. Og det er vilsen et meget stærkt eksempel på. Et andet eksempel, som også er meget vigtigt for at forstå, hvordan amerikaniseringen forandrer Folkekirken på nogle områder, hvor den måske ikke troede, at den ville blive forandret, og hvor Folkekirken så kan imødekomme det folkelige ønske om forandring og selv i senesættelse, det er den voksende interesse for den såkaldte Halloween-begivenhed. Egentlig var det noget, der kom fra Europa fordi Halloween, det er egentlig en forkortelse af, af allehelgens aften, all Halloween evening, og det var noget, som skete i Europa, blev transporteret over til USA, hvor det så blev en meget stor folkelig og kirkelig begivenhed, hvor man altså aften før allehelgens dag, der skulle man gøre nar af de helgener, så derfor lukkede man heksene øh, ud, øh, sådan at de kunne gøre nar af de hellige folk. Og på den måde, så var blev det en kamp, den her Halloween-aften, det blev en kamp imellem helgerne og det onde, mellem øh, det gode øh, og det onde, mellem lyset og mørket. Og faktisk var det sådan i 1770 i Danmark, at lige præcis den her alle aften, den blev afskaffet ved den store helligdags hvor man forkortede antallet af helligdage, fordi hvad er det folk ikke gør på en helligdag? Der arbejder de ikke. Der holder de fri. Og i 1770'erne, der var det vigtigt, at man arbejdede, og at man ikke havde for mange helligdage. Så derfor, besluttede Struense og folken omkring ham, at skære antallet af helgedage ned, og derfor var det med til at forhindre, at alle helgens aften den blev festligholdt eller markeret folkeligt. Det interessante, der nu sker, det er, at Halloween i Danmark bliver revitaliseret igennem indflydelsen fra USA. Fordi hvad er det nu, vi ser? Nu ser vi, at ude for mange huse, der står der et græskar, med et lys, og øh, det er med til at øh, markere, at det her det er en særlig aften. Og øh, det har man taget til sig i kirkerne. Man er begyndt at, ha at holde Halloween-skudstjenester om aftenen, og hvor man netop spiller på det her med, at kristendommens grund øh, påstand, det er, at lyset er stærkere end mørket, at livet er stærkere end døden, og at øh, man ikke behøver at være bange for djævle eller for ånder, øh, men man skal øh, trygt bede sit fader hvor, og så kan man leve sit liv i tillid til, at det nok skal gå godt, fordi hele tilværelsen ligger ikke i djævelens hånd, men ligger i Guds hånd. Og den, øh, den kan man sige, dimension, er ved at komme tilbage ind i den folkekirkelige sammenhæng på grund af det som er en en, en en fornyelse af det religiøse folkelige liv via det amerikanske og det interessante er at den måde som Halloween kom til landet på det var et ekstra bladet i 1998 holdt et stort Halloween arrangement i forum og derfra blev det jo så overtaget af grønthandlerne og supermarkederne, så de igen kunne tjene nogle penge i en lidt måske vanskelig periode derhen under efteråret. Altså, man kan sige ligesom blomsterhandlerne i 39 og 40 var med til at flytte adventskransen ind i de danske hjem, så er nu ekstrabladet og grønthandlerne med til at flytte Halloween ind i de danske hjem. Og når det flytter ind i de danske hjem, så flytter det også ind i den danske folkekirke. selvom vi jo også ved i dag, at der er folkekirkepræster, som siger, det er en lidt tynd omgang kristendom med det der er Halloween, fordi lægger det ikke mere vægt på mørket end på lyset. Lægger det ikke mere væk på djævlen, end på øh, Gud selv. Men sådan har det altid været med ritualer, med nye begivenheder, som kommer ind i det danske samfund. Vi er først sådan lidt forsigtige og holder lidt afstand, men langsomt så sker der en folkelig accept, fordi det giver mening at tolke sit eget liv i lyset af de ritualer og de begivenheder, som man ser udfoldet for, øh, for øjnene af sig. Så det er bare to små områder, hvor man kan se, at den store amerikanske kulturindflydelse har et en betydning for Danmark. Og så det sidste eksempel, som er vigtigt at holde frem i den her sammenhæng, det er, at på det politiske plan, der ved vi jo, at forskellen mellem USA og Danmark på det religiøse område, det er, at i USA der vedtog man med den amerikanske uafhængighedserklæring, at der skulle være en adskillelse mellem religion og kirke. Det vil sige, at man kaldte det a wall of separation. I Danmark, der gik man en anden vej en adskillelsen mellem stat og kirke. Der har man det, som man kunne kalde den nordiske dobbeltmodel. Og den nordiske dobbeltmodel, det går ud på, at vi har statsunderstøttet folkekirke og religionsfrihed på samme tid. Det vil sige, at vi mener ikke nødvendigvis, at det, at staten støtter en bestemt religion, så længe flertallet af befolkningen tilhører denne religion, det nødvendigvis behøver at være en tilsidesættelse af religionsfriheden. Men lige præcis på det her område, der er der også under indtryk af det amerikanske et meget stærkt pres for at diskutere, også i Danmark, er denne danske dobbeltmodel med statsunderstøttet folkekirke og religionsfrihed, er det egentlig i overensstemmelse med menneskerettighedernes synspunkt om religionsfrihed. I møde kommer den danske stat også de minoriteter, enten det er muslimer, eller det er jøder, eller det er buddhister, eller det er baptister, eller hinduister, som har et religiøst tilhørsforhold. Er det, at den danske model, det er det en sikkerhed for dem, at de kan udøve deres religion i uh, inden for ordnede forhold, eller er den danske stat faktisk med til at forhindre deres frie religionsudøvelse? Det er ved at blive en mægtig diskussion, og som udfordrer den danske dobbeltmodel og den danske forestilling om, at her i landet, der er de fleste medlemmer af den evangelisk lutherske folkekirke, og så skal staten understøtte denne folkekirke, så længe mere end 50 procent er medlemmer af denne kirke. Det var, 50 procent var det tal, som grundlovsfædrene i 1849 de holdt sig til, hvor de sagde i forarbejderne til grundloven, at hvis antallet af medlemmer af Folkekirken kommer under 50 procent, så opstår der en ny situation. På det tidspunkt, da grundloven blev vedtaget i 1849, der var der omkring 99 procent af danskerne, der var medlem af Folkekirken. I dag er antallet af danskere, der er medlemmer af Folkekirken, 80 procent. Så langsomt, men sikkert, der nærmer man sig øh, de 50 procent. Ikke nødvendigvis, fordi folk melder sig ud af folkekirken, men fordi folk ikke melder sig ind i folkekirken. Og det gør de på to områder. Unge mennesker lader ikke deres børn døbe 100 procent, som de gjorde tidligere. Og de folk, der vandrer til Danmark, ude fra den store verden, enten de er muslimer, eller katolske kristne, eller buddhister, eller ortodoxe kristne fra Mellemøsten, de kender ikke en evangelisk luthersk folkekirke. Så også på det område kan man sige, at globaliseringen, amerikaniseringen, er med til at udfordre den identitet mellem folk, nation, stat og kirke, som vi har bygget det danske samfund på. Hvordan det vil udvikle sig i fremtiden, det må vi se.